Yes. Jamen, lys og lyd. Ja. Velkommen til podcast. Ja, det kan I fandme godt gøre bedre. Med koordinator. Kom altså, nu. Jeg skal spørge, lys og lyd. Der var danskband sidste år. Gratis danskband til dem, der var med i podcast. Okay, men vil I præsentere jer selv, eller hinanden, eller? Vi bare starter. Du får lov til at starte. Ja, jeg hedder Laura. Jeg går i 2. B og er med i lydgruppen. Jeg hedder Lander, går i 1. B og er lydkoordinator. Jeg hedder Max, går i 3. D, og jeg er over lyskoordinator. Nå, jeg hedder Laura. Jeg går i 2. E, og jeg er åbenbart ikke så vigtig en koordinator. Men jeg er også lys. Fedt. Altså, har I lyst til måske lige at starte med at fortælle lidt, hvad I laver hver især? Fordi der er ret mange, der ikke helt forstår, hvad det egentlig er. Sådan, fordi, I mean, der er jo mange sådan svære ord, og sådan, man tænker, at det er skuespilleren, der laver det hele. Men det er det jo slet ikke, ved I. Nu vil vi gerne starte med at sige, at lyd og lys er jo de vigtigste grupper til hele sangshow. Det er jeg helt sikker på. Det er jeg. Det er også derfor, vi har størst budget. Bum. Så er den lagt fast. Samlet har vi over 100.000, det er altså ret meget. Men hvad laver I så? Stener. Helt lame. Ej. Vi laver dårlige jokes med folk, der er ude at skide. Vi står for alt lyd og lys til Saxo, og vi sætter op, og vi koordinerer med kulisse og backstage og musikere og hele lortet. Vi sætter også bagtæppe og sidetæppe op. Det er faktisk også. Det er også ret vigtigt. Det er faktisk ret vigtigt. Det står vi for alle ekstra effekter. Det er også derfor, det hele tiden ser lidt mere glamourøst ud. Og Facebook-video. Er det også jer? Det er også os. Det tror jeg, det er. Ja, selvfølgelig. Kom, det ja, man skal også passe på, at man ikke sætter jer i samme bås. Der er vel ret mange, der tænker sådan, det lyder også ret ens, sådan lyd og lys. Og så kan man tror, at det er to helt forskellige. Så I er svære konkurrenter. Hvem er den sejeste gruppe egentlig? Det er, jeg kommer selv til at blande rundt i det. Det skal sige, det lyder, der har størst budget, men jeg tror godt, vi kan blive enige om, at det er de to sejeste grupper. Altså, vi har faktisk en lille konkurrence, der kan afgøre, hvem der er den bedste gruppe. Om det lyder lys. Vi ser lyst på det, tænker vi ved. Okay, hvad er det? Hvis I kigger til hver side, så kan I se, at der ligger nogle sædler. Det, som lejen der går ud på, det er, at der står nogle personer, lærere, elever, måske nogle personer fra stykket. Og så skiftes I til at have 10 sekunder til at nå at forklare så mange personer som muligt for deres makker. Er det næsten kun. Nej, det er KG-elever. Det er godt. Ja, præcis. Så, og så I må ikke sige, hvis det er en lærer, må I ikke sige, hvilket fag de har. Og hvis det er en elev, må I ikke sige, om de er kondenser for det ene eller andet, eller spiller. Men jeg synes, lys skal have lov at starte. Det vil vi gerne have, så flink jeg giver lov til. Jeg har allerede fået 2 ekstra point, jo. For god stil. Vil du eller skal jeg sige pas? Ja. Lad os sige, du gør det. Jeg gør det. Du skal bare lade mig ligge. Okay, men jeg tror måske, at hvis vi nu siger, at I har 30 sekunder, og så hvis nu du starter med at forklare, så har du 30 sekunder til at komme igennem så mange som muligt. Okay, så bytter man. Ja. Men man bytter også, du forklarer, hvis hun starter med at forklare. Du forklarer, jeg skal. Ja, så skifter vi. Så siger vi 3, 2, 1, go. Gammel rektor, før Annette Holst. Hedder han Paul eller et eller andet? Et eller andet. Lars her. Klar for min klasses lillebror. Thomas Riese. Ja. Vi har en Riese. Ja, det vil sige. Han er ninja eller sådan noget. Ham, der vandt i rap battle i går. Baldur. Faktisk, det skulle jeg ikke sige. Tak. Så er tiden gået. Nå, wow. Wow, okay, fint nok. Yes. Jeg lægger den med et plads. Er I klar? Ja, kom her. Okay. Jeg vil bare mærke af, hvad lige så på. Så siger vi, er vi klar? 3, 2, 1, go. Tak. Pas. Jeg ved ikke, hvem er de her. Videre. Okay, tredje før Aske. Dreng. Nej. August. Ja. Nice. Vi skal lige huske at trække pointen fra. Du har 5 sekunder. Okay. Du viser den til ham. Hvad? Jeg ved det ikke. Jeg hørte det ikke. Jeg er faktisk dårlig. Jeg er test, okay. Ja, vi døde jeg vil også stå op, fordi at mit game er så meget. Og den her, 3-1 eller sådan noget. Ej, fik I 3? Ja. Men I har de er meget bedre også. Vi så også på det, ikke? Det er sådan, det vejer lidt det hele op, ikke? Okay, 3, 2, 1, go.
Han er lige blevet single. Han er ninja, og han... Spiller violin, klassisk. Pige eller dreng? Pige. Kaja, Mette. Yes. Kan se. Han har et sjovt kælenavn. Gør I først B? Hej, du ved at gøre mig. Det ved jeg. Ej. Jeg ved, hvem det er. Kom til Laura. Ej. Det er hans fødselsdag, 64 år. Stop. Han er stop. Carl. Lad os se her. Sidder nede i kontoret for enden. Bjarne? Ja. Robert Bjarne. Han skal med på hotellet. Hold da op, han har en lignende rolle til Carl, som... Mathias? Ja. Hvor mange skal vi nu for? Hvad står den? Vi skal... Hvor mange har I nu? Flere end jeg. 1, 2, 3. Nej. 4, 5, 6. Jo, det er rigtig nok. Okay, I skal have 5. Så det vil sige, at det står... 7. Nej, det er kun de 3, jeg tog. Nej, ja. Og lagt sådan... Så det står... Nej, du fik angst. Det var bare spot on. Nå, ja, okay. Så vi har 3. De har 5. Vi skal nå 3. Så det står 5-3 til... Vi skal nå 3, okay? Vi gør det nu. Både 5-3. 10 sekunder til hver. 10 sekunder til hver. Stem og roligt. Lysfyrer. Ja, det gør. Homo i, man kan godt sige, hvad der står her. Favorit teenager, Skam. Isak fra Skam. Ja. Jeg siger ikke Skam, så det er godt gået. Så historielærer for 2. B, ved jeg ikke, nej. Nej. Historielærer for 2. B. Klarinetspiller, det ved jeg ikke. Spiller sikkert i, hvad er det? 2. H, lille, også klarinetspiller og... Ved jeg ikke, videre. Fuck, stop. Ej. Jeg tror ikke, vi vil spille. Nej, desværre. Men altså... Det er bare spørgsmålet. Spiller klarinetspilleren i trio med Kaja? Ja. Jeg ved ikke, hvem der spiller klarinet. Peter Martin. Nå. Ja. Det er bare så... Bare for at gentage podcast sidste år. Der er også et andet kælenavn, som I kan kalde ham. Han hedder Peter Lortin. Det er nyt. Okay, det ser vi nu, altså. Han har også fundet. Altså, jeg synes, det er meget relevant at vide fra på en skala fra 0 til 10 bare, og hvor, sådan der, hvor chilleren i jeres grupper er. Ja. Ja, 100. Altså, vi chiller max, men vi arbejder vildt meget. Ja. Og vores arbejde er rigtig hårdt. Det er faktisk, og vi skal være her sådan cirka hele tiden. Lidt før alle andre, og lidt efter alle andre. Ja, det glemmer man. Det skal siges, at vi mødte nogle af os mødte 40 minutter før alle andre i dag. Ja, jeg mødte et kvarter før. Og gik 5 minutter efter alle andre i går. For eksempel så skal vi huske at slukke brændalarm hver gang vi træder på skolen, ikke? Fordi ellers så er det lidt op ad bakke. Så I kan sige, at man kan godt sidde og ryge en smøg ind i koncertsalen lige nu, uden at der ja, er fordi, til ja. Det vil jeg tage op til år. Så det ved I nu. Faktisk ikke sige, at der er nogen, der sidder og ryger derinde. Ja. Der er ikke nogen, der sidder og ryger derinde. Nej. Slet ikke. Det ved vi jo ikke. Altså, vi sidder her. Ja, men hvad hedder det? Har der været nogen sådan, altså har jeg overhovedet noget kreativ frihed? Altså nu tænker jeg måske mere på lys end lyd, men altså om vi har haft noget sådan kreativ frihed i forhold til at, hvilke farver der skal være, eller hvordan I skal, ligesom hvilken plan der er med lyset, og sådan noget, eller er det instruktørerne, der bestemmer det hele? Altså instruktørerne har meget, skulle have sagt, men største del af tiden, så kommer de med og siger, kan vi få noget, eller det her, og så siger vi, ja, og så laver vi, altså så har vi frihed til at gøre lidt, hvad vi har lyst til. Ja. Så vi vil have noget lilla-ish lys, så finder vi noget lilla. Så finder vi lilla. Der har de lilla, vi giver dem noget. Jamen, egentlig bare nogle små
bitches, der sådan bag, der kunstede rundt. Kom Mathias op. Kan vi ikke få træk, og den skal hænge? Og jeg står der. Ja, skiftelys! Skiftelys! Ja, skiftelys! Vi har brug for skiftelys! Der har I nok mere frihed, end I har. Ja. Ja. Har I overhovedet ikke noget frihed? Nej. Altså, da vi skulle mixe sangene, der var det bare, det skulle gøre sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Jeg fik ni beskeder fra komponisten på kærligheden, da jeg skulle mixe den. Og så sendte jeg den videre til Oscar fra 4. Så det gik meget godt. Men gik det ellers godt til, hvad hedder, indspilningsweekender? Ja. Det var super fedt. Vi var en idé at få lov til at sidde med sådan en kæmpe mixefuld. Til flere millioner. Flere millioner kroner. Det var lidt mere sejt, end da der var rytmisk indspilning. Ja. Det var ikke så godt. Det var noget af juice. Det var over det. Måske også altså et bedre indeklima i DR, end der var herinde i DR. Foran der. Ja, der var varmt. Det var bare kaffe all day long. Puh, ja. Det var troende. Ja, jeg låste mig selv ude i DR's bygning. Du blev sendt i sådan en gang. Ja, nødegang. Så stod jeg bare og givet på, og så kom der en, og sagde, hvad laver du derude? Det er nødegang. Ja, det vidste jeg ikke. Det sker jo. Ja, men altså, som I nok ved, ikke? Og når nu I er i snus, vigtige grupper, som I selv siger, så er der faktisk gennemspænding nu. Ja, vi så virkelig mærke til det. Og, men så kommer han der i forkøbet, fordi vi har allerede en koordinator og en lydmand, der står faktisk det. Damn! Vi kan faktisk lige på vores morning service lige snakke til. Skal vi høre, om det lige går godt? Skal vi høre, om det lige går godt? Lad os bare, hvordan går det derinde? Hvis han siger helvedes til. Den står stadig. Vi skal starte her, ikke? Det er rigtigt. Oh. Men så har instruktøren også en walkie, og så har... Ja, det skal sætte... Ja. Det sjoveste er, når vi skal... Skal vi have Mathias på nu? Skal Mathias være med i podcasten? Ja, skal vi have Mathias? Ja. Vi andre til Mathias? Ja. Vil du lige sige noget til podcasten en gang? Ah, vent. Det var ikke Mathias, der svarede. Det var Mads. Det var Mads, der snakker nu. Hvad siger I? Vil du være med i podcasten en gang? Sig noget på walk-in, så kan du få lov til at være med. Okay, hej podcast. Lige nu der har jeg fået lortearbejdet, og jeg skal, de sidetæpper, der de skal flugte med, hvad hedder de, med scenen. Er det ikke lysets opgave, må jeg spørge? Ja, var det der, vi kan høre? Nå, du sagde, vi skulle ind til indspillingen. Ja, okay. Det var super hyggeligt. Ja, men tak fordi, at I gad at komme. Ja, det var da hyggeligt. Det var fedt lige at få en vinder og fornøjelse der, så kunne gå frem. Det vil jeg sige. Ja. Det var hyggeligt. Ej, jeg har givet på nogle sidetæpper. Vi går fra, og sådan lige slutte fred, og det er måske ikke helt andet. Jeg tror, vi sluttede fred for længe siden. Nej, det efter, det synes jeg er lidt kedeligt. Der har der været mange år, hvor der var sådan et splid imellem jer. Så der, vi har jo størst budget. Ja, men du er fuck dig, vi tager den inde på... Ja, det gør vi. Ser vi, hvem der kan lave mest ravage i det der stænke. Ja, det er ikke jer, der har strobe, så... Fuck. Men, det er også os, der står med røgmaskiner. Ja, hvis I synes, det er irriterende, at der er bare røg på scenen, så skal I snakke med Mads. Ja, man kan næsten ikke se scenen, fordi der er så meget røg. Men ved du, hvorfor der er røg hele tiden? Det er rigtigt. Det er for, at man kan se lyskejler. Det er derfor, vi hele tiden sender røg ind. Nogle gange er det, fordi vi ser nogen på scenen, og så tænker vi, nej. Det er meget nemt, fordi så snart du sender røg ind, så går folk. Så hvis man skal ud til scenen, så gasser du bare op. Det er det, vi kalder det. Vi kalder det gaskammeret. Gennemspilling nu. Gennemspilling nu. Ja, men vi siger tak for i dag. Ja. Yes. Tak for i dag. Tak for i dag.